synes, det er rigtig fedt at gå her på Roskilde Amtsgymnasium. Vi har morgenbøn og skoleuniform, som gør, at vi får en rigtig god fællesfølelse. Lærerne er engageret, og også elever, der arbejder godt, vi får rigtig mange muligheder. Jeg er stolt over at gå på RG, blandt andet fordi vi værner om de gamle værdier, samtidig med, at vi kigger fremad. Min yndlingsfag er matematik og samfundsfag, og bagefter det her vil jeg læse statskundskab. Jeg er glad for at gå her på skolen. Mine forældre er ikke akademikere, men jeg skal heller ikke gå i de høje klasser. Jeg har det fint der, hvor jeg er. Det er rart for mig, fordi jeg vil gerne være postbud, så jeg har heller ikke brug for fag som fysik og kemi. Mit yndlingsfag, det er religion. Vi har en rigtig god lærer. Goddag, jeg er rektor her på Roskilde Amtsgymnasium. Vi går meget op i, at vores elever bliver klædt på til deres videregående uddannelse. Dygtige elever tilbydes flere fag, udover de hovedfag, alle har, som historie, latin, religion, dansk og samfundsfag. Vi lægger vægt på traditioner, men tilstræber os også altid at forbedre vores skole. Vi er især stolte af vores opdeling af klasserne på baggrund af social baggrund, forældrenes indkomst. Opdelingen bevirker, at de, som f.eks. ikke kræver matematik på højt plan, ikke belemres med det.